super. Meget mere end 5 sekunder, skal vi. Men ja, i dag der har jeg nogle ting at tale om. Ja, det er en overraskelse. For det meste bare ting, jeg besluttede mig for at skrive, mens jeg skrev det her. Men alle synes åbenbart, at det her det kunne være spændende og sjovt. I så fald, i dag så skal vi tale om præsidentvalget i Amerika i 3 timer. Jeg håber, I sidder godt. Men jeg som sagt, I tager fejl med, at jeg er sjov. Jeg er ikke underholdt. Men i hvert fald, der står her, husk at lave jokes om folkene. Og så står der her i parentes, hvis du tør, gør jeg ikke. Vi går videre. Nej, men i hvert fald, så har jeg lige et par, jeg vil tale om. For eksempel Jakob, der sidder med, jeg kan ikke se noget. Det er helt nok. Det er godt, Jakob. Hvad sker der for, at du begynder at gå på hue? Imiterer du mig? Er du blevet min største fan eller hvad? Ja. Jeg har ikke engang lavet en stand-up show, og jeg har allerede en sindssyg fan. Det er super. Ja. Det er et godt skridt fremad. Grunden til, at jeg går herover, det er, fordi jeg har elsket at vide. Jeg gad ikke huske det. Nå. Jeg kan godt se, at de andre, de synes, det er sjovt, ud af mine bare med forældre, der sidder og griner. Nå, det har lige været valgtidsdag for et par dage siden. Er der nogen, der har været ude med deres PC? I? Jeg kan ikke tale. Jeg er ikke der som derhjemme. Super, videre! Nej, men jeg sad simpelthen derhjemme, og jeg var siddet og spille. Og glæde mig til dagen efter, hvor alt chokoladen er meget billigt. Det hvorfor... Altså, selve valgtidsdagen, det er en helgedag. I dagen efter, hvor dagen efter har jeg omdøbt til chokoladedagen. Det er der, hvor al chokoladen er på tilbud. Derfor kan man bare gå ud i butikken, og købe så meget, man har lyst til. Og bagefter så føles det, som om man er en stor overvægt i skid. Men noget, jeg er lidt sur over, valgtidsdag, det er, hvis man går på Instagram, man går på Facebook, hvad er det sociale medier, man bruger MySpace. Men i hvert fald, hvad end man går på, så er der altid en eller to posts om, at der er nogen, der skriver har ikke nogen der sammen med, har ikke nede til en. Hashtag føler sig trist. Dagen efter, så går man ind på deres profil, så skriver de ude med den nye kæreste, hashtag nyder livet. Hvordan det går med de forfærdelige jokes. Det går godt. Jeg har en lang liste af dem.
skal jeg stå på min gravsten den dag, jeg dør. Så alle, der lige slår smut forbi kirkegården efter min død, de får da en lang læseliste. De har også brug for en stige, skal jeg lige sige. Nå, lad os tale om noget andet. Når det kommer til mange ting, f.eks. musik med mig, der er jeg fandme en hipster. Der lytter jeg ikke selv til Justin Bieber, den nye. Han lavede en ny sang egentlig. Jeg vil bare ikke gøre sådan. Nej, men der er faktisk den sang, jeg hører mest her på tiden. Det var den originale sang, der er blevet lavet til et spil, som ingen i Danmark kender, næsten ingen. Og så er det blevet remixet, så er det remix blevet remixet, så er det remix blevet remixet. Og nu er der altså nogen, der remixet det remix. Det hører jeg til. Eller det hører jeg til. Ja, jeg er ordet god. men ja, det er helt utroligt, at man simpelthen kan finde musik, der er blevet lavet ovenpå fire gange. Så er blevet bedre, men det er en anden sag. Lidt det samme, hvis man tog en sang, man havde, men forbrækket nogle lyde, og nu er den åbenbart god. Jeg ved ikke, hvordan det virker, men det gør det. Ja. Super, jeg har ikke skrevet noget, jeg har ingen rød tråd. Nå. Flymad, det sker for aldrig. Det har jeg tænkt mig at gå ind på. Har jeg aldrig set det sådan i en eller anden tegneserie eller et eller andet? Så hvis man er på en bar eller noget, hvor der er et eller andet stand-up show, så er det altid et eller andet med flymad. Jeg har aldrig personligt spist flymad. Men hvor dårligt kan det være? Jeg ved ikke, hvordan de skal på det. Har I morger, der flyver op til dem? Det kunne være fedt. Håber jeg til i fremtiden. Og helt ærligt, kunne det ikke være fedt, man var ude at flyve, man var sult, så åbner man lige vinduet, så er en morger, der lige kommer med en bakke mad, en eller anden suppe. Og så er jeg genialt, så dør det. Og det er min skrevet med noget suppe. Men ja, som I kan se her, så er der en, der har skrevet 30 dyr, der er skadet under det her job. Jeg ved ikke hvordan. Er I dyr? I kan sagtens nå at blive skadet. Hjerneskade. Jeg havde egentlig planlagt at bruge lydeffekter. Det gad jeg ikke. Nå, hvad så nu? Alle mine idéer de ligger derovre i skrædespanden. Bare sådan, lad være at tjekke, der ligger ikke noget. Ja, jeg har ikke mere, det var min optræden. Okay, så må jeg lige stoppe, så jeg får løbskade. Vil I lave quizzen af det samme? Eller?